hedder Svend Erik Brogersen, og jeg er medlem af bestyrelsen af veteranbanen Haderslev Vojens. Vi har jo en vogn, som er gjort sig meget kendt i Olsenbande-filmen, Olsenbanden på sporet. Jamen det var jo, at politikorpset med Axel Strøby som politidirektør i København havde inviteret hele politikorpset på udflugt. Og det opdagede Olsenbanden, og dem skulle de have så elimineret væk. Så lykkedes det dem at få dem koblet af toget ved at stoppe toget lige uden for København. Og så får den politivogn rangeret ind på Carlsberg, bryggeriet Carlsbergs sidespor, ind i sådan en mørk læssehal. Og så var de jo sat ud i spil, og så kunne banden jo lave, hvad de havde lyst til. Toget ejes af Veterantog Vest i hjemmehørende i Bramming, og de har altså sikret sig den udflugtsvogn her i deres veterantogs stamme. Og den kørt sidst, som har jeg fundet ud af, den er kørt sidst som cafévogn i DSB's Intercity-tog omkring 1990 mellem Aarhus og København i weekenden.